I overvis gjorde det tidligere væveri på Horsens statsfængsel nytte som arbejdsplads for de indsatte. I dag gør væveriet nytte som fordybelsesværksted for medlemmerne af kunstnergruppen Slottet. Gruppen flyttede ind i væveriet i foråret 2007. I folkemunde blev fængslet kaldt Slottet, og deraf navnet på kunstnergruppen. En af de 14 kunstnere på fængslet er Rita Ballegaard fra Horsens. Hun er ekspressionist, og i de værker, hun skaber, er der generelt fokus på farverne. I dag så er det, at nogle gange har de her farveskitser med og tænker, hvad er det, jeg skal arbejde med? Hvad er det for nogle farveudfordringer, jeg har givet mig selv? Og så ser jeg også meget med mine søger og finder felter i nogle af mine tegnede skitser. Og finder ud af, hvad er det for et felt, jeg vil have op på mit maleri. Altså her er for eksempel sådan en rigtig fedt lår og en fod, som jeg har tænkt, at jeg skulle arbejde lidt med. Så det er jo fra det sidste kursus her. Her har jeg også lavet en indramning her. Det er den, man kan se deroppe på de to malerier deroppe, som jeg så har skaleret op og fundet nogle gode farvesammensætninger til. Når jeg har lavet kroki, så kan jeg godt lide at tegne blæk, fordi det sådan flyder ud, så man måske kan fornemme på nogle af de her, der ligger og hænger bagved mig også. Og det giver sådan lidt nogle fede effekter, synes jeg. Så blæk, både sort, men også i andre farver. Tegnetus, synes jeg er dejligt at arbejde med. Der er også nogle flotte tegninger her, men nogle gode skitser, synes jeg selv, som er lavet med venstre hånd. Det giver også en god effekt, at man ikke kan styre venstre hånd på samme måde, som man styrer højre hånd. Og i det, at man ikke kan styre venstre hånd, fordi man for mig her er højre hånd, så er man mere bevidst om stregen, og det giver den mere livlig streg. Så det synes jeg er rigtig spændende. Og så var jeg jo 8 måneder på Engelsholm Højskole, hvor jeg jo havde alle de her faglærer, komposition, materialelærer, filosofi, psykologi, kunsthistorie. Og det havde jeg både i forbindelse med tegning og maling, men også i forbindelse med stoffer og tråd og syning og broderi og vævning. Så det var faktisk det, der gjorde den store forskel. Det var den der 8 måneder i sådan en boble, hvor man kun laver det. Og hvor man sammen med mennesker, der også kun laver det. Og hvor værkstederne er åbne og frit tilgængelige i weekenderne. Så det var jo fantastisk, og en fantastisk omgivelse på Engelsholm. Engelsholm havde jeg læst et par år, så vidt jeg husker, hvor jeg sådan ligesom slags sabbat over. Og så var jeg jo på lærerseminariet, hvor jeg har linjefag i håndarbejde og billedkunst. Dengang der havde man 2 linjefag, så havde man jo grunduddannelsen i alle skolefag indtil 7. klasse. Så på den måde var der færre linjefag. Men der blev det udbygget jo, og det var der, jeg fik fat i rigtig mange ting, og også måske fandt ud af, hvad for nogle materialer siger mig mest. Altså, akvarellen var jeg meget vild med dengang, og akryl har jeg også lavet noget i mange år. Så tegning følger jo med som en slags træning, hvis man kan sige det sådan. Og håndarbejde, det var jo mere det der med at sy nogle ting, og skabe nogle ting, få idéer til noget, som man gerne vil lave en mønster til at få udført. Så det var 2 gode fag. Da du så var færdig på Jellinge Seminarium, fik du så brug for din uddannelse senere hen? Altså jeg har jo arbejdet i skoleverdenen her i byen i mange, mange år, hvor jeg har haft lidt af det i nogle fag, men ikke så meget. Det var egentlig mere på fritidsbasis. Og så i 2010 kom jeg jo med herop på slottet, hvor der var nogle ledige pladser. Jeg havde en nabo, som startede heroppe, og hun sagde, det er også noget for dig. Jeg skal lige snakke med dem om, at du også kan komme derop. Så det var rigtig sødt af hende. Og så startede jeg der i april 10, juni, og måske juni 10. Det var der foråret i hvert fald, faktisk lige nu her. Ja. Ja. Så det har jo været fedt. Det er jo et rigtig fedt fællesskab at være i heroppe. Der er masser af plads og muligheder. Vi har masser af fælles kvadratmeter at være på, og vi har vores individuelle værksteder. Så mødes vi en gang til og snakker om nogle ting, og vi har noget PR-samarbejde jo selvfølgelig.
Og vi har også nogle åbne værksteder den første lørdag i hver måned. Fra 12 til 15 er det åbent for alle. Og der lægger vi meget vægt på, at det er et værksted, man uformelt kan gå ind og snakke i. Det er ikke et galleri. Så der er sådan åben for at gå rundt og kigge. Og ellers til daglig har vi været nøgen, så kan vi gå ind og arbejde, som vi har lyst til. Altså, jeg er jo altid frisk på en udsmykningsopgave, hvis det er. Jeg har jo også udsmykket nogle private hjem med nogle spisestuer med vindrueranker og sidst en jordklode, en kæmpe jordklode i et soveværelse. Og ellers har jeg også en udsmykningsopgave haft på Aquaforum Horsens oppe i svømmehallen i det her vådcaféen. Og jeg har lavet delfiner på endevæggen. Ja, jeg synes, det er sjovt at komme ud ved et sted, hvor andre kan få glæde af ens kunst. Når der er malet op, og der er noget farve på væggene, og noget at snakke om, når man for eksempel ser i caféen.